ind og se, om jeg kan fange mig selv herinde på kanalen her. Og det kunne jeg så med lyd og det hele. Det var bare super. Godt. Så skal vi lige have sat den over. Det er bare sådan, så jeg kan se, om den kører og alt sådan noget der. Og så har jeg sat en timer på den her. Og det starter vi nu. Og det gør jeg simpelthen, fordi at vi skal se, om vi kan holde os inden for den her time her. Hvor skal jeg sætte den? Jeg sætter den bare her. Det er fint nok. Og dog, fordi den bliver varm nedunder, jo. Vi lægger den her. Hvis jeg kan komme til det. Sådan der. Så kan jeg også se det hele. Godt nok kan I så ikke se det hele, men det er der ikke nok ved. Og den her er skæv, kan jeg se. Sådan der. Godt. Velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Palscrap. Som der nok mange af jer, der ved efterhånden. Jeg laver jo det her design team projekt på dansk den her gang. Hun er ellers fra Østrig, og normalt skal det være på engelsk. Men jeg har valgt at gøre det på dansk, sådan så I også kan være med. Jeg ved, der er mange, der ikke helt forstår alle begreberne på engelsk, så jeg tænker, okay, vi gør det på dansk. Og det er så tredje del. Og det er Louise Heinzels printable, altså man kan printe ud. Og hun er på Facebook, hvor hun også hedder Louise Heinzel, så I kan se det hele der. Nu lader vi den ligge derop, så I ved det. Sidst, der gjorde vi det, at vi puttede bånd på, men jeg har altså fjernet noget af det hvide her. Jeg synes, det blev for meget og for voldsomt, og så tænkte jeg, så kan vi altid proppe nogle sten eller et eller andet dims på. Men jeg lader det røde være. Og så har jeg klistret den her på her. Fordi jeg synes, hun var bare så sød, og jeg ville ikke lukke hende helt herinde. Men til gengæld så har jeg tænkt mig at lave den her som en kuvert. Så det synes jeg helt klart, vi skulle gøre nu. Og vi tager min bogbinderlim. Det, som vi har brugt indtil nu. Og godt lag med lim her. Sådan der. Sådan der. Hvis man nu er i tvivl, så kan man altså tage dobbeltklæbende tape. Og så lægge det dobbelt. Både på den her side og den der side. Jeg tror lige, bare lige for sjov, så lægger jeg det også lige her. Op over kanten. Her. Fordi så er jeg sikker på, at det også holder her. Fordi vi prøvede jo den der ekstra en på her. Så jeg gør lige henover også her. Bare lige for at gør det lidt mere stabilt. Jeg skal lige se, hvor langt ned jeg kan gå med det her, jo. Og jeg lægger den ned, for ellers så kommer der dutter på. Sådan der, så tager vi lige vores falseben her. Sådan der, og ned her. Og herinde. Whoopty. Der vil min hånd ikke lige være med der. Det sker en del gange her. Sådan der. Og over på den anden side også. Her. Sådan der. Der kommer også noget på falsebilen, men det gør ikke noget. Sådan der. Så synes jeg, at den er ved at være fin. Og så har jeg bare lige sat den her på med en clips, fordi at jeg vil ikke sætte den på endnu, fordi vi skal have lagt vores signatur ind i her. På bagsiden har jeg heller ikke proppet noget på endnu, men der regner jeg stærkt med, at der skal være et eller andet sjovt på, måske. Måske, måske ikke. Det er ikke til at vide. Og her der vil jeg så gerne lige putte nogle sten på. Sten bliver det ikke. Jeg tænker bare, at vi lægger sådan en. Vi venter og ser, hvad der sker. Jeg har en tendens til at ændre mening med det her angår. Så derfor gør vi bare sådan her, og så lukker vi den sammen her. Og så sætter vi den væk. Og så tager vi fat på vores signatur. Sådan der. Og i går der fik jeg jo en rigtig flot pakke af en, der hedder Nina.
Og hun havde selv lavet en masse papir. Og hun havde skåret sådan noget her ud også. Men har også lavet en masse til mig her. Og Helle fik jeg i går de her flotte stykker papir i min pakkekalender. Og der tænker jeg også, at vi måske kan bruge noget af det i vores journal. Og så har jeg bare lige fundet mine nogle forskellige ting frem, jeg tænker, at vi skal have ind i selve journal. Det har jeg simpelthen taget fra min idébog, jeg har. Jeg har sådan en gammel bog, I så den her i det første afsnit, tror jeg faktisk, ellers var det i andet afsnit. Men jeg tænker måske, at vi lige skulle prøve at blande det lidt sammen her. Fordi hendes papir er lidt mere lyst end mit, kan I nok se. Men den her lavede vi så ikke også her sidst, hvor vi fandt ud af, at de vendte på hovedet. Men jeg tænker, ved I hvad? Det lader vi simpelthen være. Fordi vi kan ikke vende den om på den her vej her, fordi så står det der på hovedet. Så vi lader det være, og lader det være som en skønhedsfejl. Det må der gerne være. Sådan der. Og den vil jeg gerne have ind her. Fordi så matcher den her, og den vil komme til at matche her også. Så det er rigtig godt. Godt, vi går videre til den næste her. Sådan der. Vi åbner lige op her. Og så skriver jeg så her, der skal noget blonde på kanten og med nogle charms på. Og hvad har vi her om blonde på kanten med noget charms på? Super! Så nu tager vi den her ud her. Og så lægger vi lige den her herover. Det kan vi ikke. Hvor kan vi så lægge den? Jeg har taget lidt mange ting frem. Vi kan lige have den her væk her. Den kan vi lige sætte herop. Sådan der. Måske. Måske ikke. Jo, det vil jeg gerne. Jeg tænker så, måske vi kunne prøve at se, om der er noget af det her. Det kunne være lidt lysere, selvom der er måske nok lige nogle aftegninger her på den her. Men jeg tænker, det kunne være lidt sjovt at have dem her også. Så skulle vi ikke tage lige at bruge den her? Det havde hun allerede gjort for mig, kunne jeg mærke. Vi ser, om de lige er store. Det er de. Godt nok, man har der en kant der. Men ved I hvad? Det gør ikke noget. Så vender vi den om. Så har vi den nemlig nede i bunden her. Nej. Ved I hvad? Vi gør det herop. Dup, dup, dup. Vi lægger den øverst. Og så lægger vi den her væk her. Og så er det simpelthen den der, vi laver nu. Med at vi skal have nogle blonder på kanten. Og så vil vi gerne have nogle charms på. Men charmsene tænker jeg, at det venter vi med til allersidst. Hvis jeg husker det. Jeg husker endelig at drikke kaffe. Og så har jeg taget en lille skål frem her med lidt snold og godt, jeg tænkte. Det kunne jeg godt sidde og spise imens. Nå, vi skal have noget blonde. Ja. Og jeg har lige forskellige blonder. Måske skulle jeg lige holde mig til det her. Herovre. Jeg har sådan en kurv her. Fyldt med brune ting og sådan noget kaffehalløj der og alt sådan noget. Og der har jeg også nogle forskellige blonder nede i. Jeg tænker, vi skal prøve den her. Sådan der. Vi har også noget af den her, vi kan putte på. Vi har sådan noget her. Og her. Der er rigtig mange sjove ting hernede i. Lad os se. Og så noget af det er også noget fra mine penneveninder. Og noget fra mine veninder. Og noget fra, hvad hedder det? Den var lidt sjov, den her. Den har jeg lavet med kaffe. Nogen, der følger mig. Der er så mange, der har givet mig så mange gode ting. Og jeg er simpelthen bare så glad for det. Det gør jo bare, at man kan gøre mange flere ting. Man får lidt flere frie hænder.
når man gør alt det her. Eller får alt det her. Sådan der. Så har jeg lige sådan en her. Nej, den gider vi ikke bruge. Den her måske. Den er grøn. Den er meget fed. Og så har vi den i bunden her. Alt muligt andet. Sjovt. Så nu tror jeg, vi har nok her. Om ikke andet, så kan jeg jo altid tage noget mere, hvis det skal bruges. De store ting kan vi godt bare lige lægge op her. Sådan her. Så, der er to forskellige. Jeg tror, jeg skal bruge... jeg tror, jeg bruger den her. Så kan vi have et andet liggende fremme her, måske. Hvis ikke det kommer til at fylde for meget på bordet. Nu kigger vi lige. Sådan her. Så vi tager den her. Så i stedet for at sætte blonde på her, så gør jeg det nede i bunden her, i stedet for, og så en op her. Og der samme gør jeg på den anden side her. Så det er bare bund og top her, vi gør det på. Sådan her. Og vi skal lige have klippet kanter. Det var lige ved at klippe. Ups. Sådan der. Og jeg sætter en kasse lige nede foran her, så jeg kan bare smide det der i. Sådan der. Så vi starter med at bare putte noget på her. Det burde kunne holde det her bogbind alene. Det står i hvert fald på bøtten, når man kører det. Ja, vi tager den her. Og så kan man selv om man vil strække det her. Det er sådan noget elastik noget, det her. Men det synes jeg ikke, at mit skal ikke strækkes ud. Det var lige lidt ekstra her. Bare lige for at få det til at ligge. Og så skal vi gerne have det lige så meget som overhovedet muligt jo. Sådan der. Tænker jeg, så det er jo vel meget lige egentlig. Man kan altså kigge om på den anden side. Bare lidt svært at putte det ned igen. Det så passer det perfekt med sådan noget her blonde noget. Yes, og vi klipper af her. Sådan der. Så gør vi lige om på den anden side også her. Yes. Jeg tror lige, jeg åbner den en gang. Man kunne selvfølgelig også bare have åbnet den hele, så bare kørt den hele vejen hen. Men så vil den bare få nogle problemer her i selve bukningen, hvis man ikke har klippet det af. Så det var ikke så godt. Så vi lægger på her. Der kommer jeg til at trække ind. Sådan der. Sådan. Og så har vi sådan en bund her nu. Eller top. Det kan vi sætte op, hvordan vi gerne vil have den. Jeg tror faktisk, vi lader den blive sådan der, og ikke noget i toppen. Tænker man måske skulle få en, det kan vi gøre på bagsiden her, og få sådan, så der går en klap ned. Der går en klap ned på os.
Men den klap der, tænker jeg jo lidt, at vi skal have. Kan I se her? Det skal jo ikke være en klap-klap på den måde. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den. Ja, det var et godt spørgsmål. Her var den. Sådan en her, tænker jeg, vi skulle have. Det er en lomme, vi har her. Sådan der. Og så er der bare et billede af en blomst på den anden side her. Og så har vi klistret klipsen fast på her. Og det skal vi også have gjort her, så vi har den sådan her på begge sider. Så hvis vi lige lægger den hen her. Og så skulle vi jo have noget af vores bogpapir. Ja, den har jeg ikke taget med. Jeg henter lige min bog. Det er det, jeg plejer at kalde for en limbog. To sekunder. Jeg skal lige have mit ben op her, ellers kan jeg ikke sidde. Jeg har blevet nødt til at tage min spisebordstol, fordi min kat ligger på min arbejdsstol. Og han ender ikke at flytte ham væk. Det er så sjældent, han ligger der. Så det må han gerne. Nå, men jeg tænker på, at vi tager sådan en her. Og så folder vi den bare. Sådan her. Der. Vi skal lige passe på den der. Vi rykker lige den her væk her. Sætter vi lige herover. Lægger vi lige noget af det her væk her. Sådan. Nu er det der småtteri kan komme deroppe i. Og tager vi lige et par guffer her. Sådan her. Så skal vi have lige med dem her først her. Så har vi lige en limstift. Hvis I ellers skal få den af. Sådan her. Så har vi lige vores første ben her. Så kan vi have den herude. Så er den her, skal vi lige have den i af. Og vi tager bare den her. Og så gør vi det her ved bogstaverne. Jo. Og så gør man bare det her af. Hvis man kan. Det er ikke sikkert, at man ikke lige altid kan det. Det er fordi, lige man stadig er våd i det. Sådan der. Okay. Og så skal vi bare have den lukket op her. Sådan der. Jeg tror lige, at jeg tager en saks og klipper op igennem i stedet for. Det der ser ikke særlig godt ud. Klipper bare lige her. Sådan her. Det blev lidt bedre. Sådan her. Og så skal vi have en klips på. Så skal vi have en klips her. Vi tager bare lige en guld. Vi tager bare det der først fra her. Yes. Og der tænker jeg, der bruger jeg altså den her. Jeg har desværre ikke så meget tilbage i den.
Så det er lidt noget øv. Men så er det. Man kan ikke vinde hver gang. Hov, jeg skulle lige have gemt de der. Nå, vi kan tage lige en side her. Bare lige for at sætte igennem her på klipsen. Så vi er sikre på, at det ikke kommer til at lime begge to fast på. Jeg fjerner lige en klips her, der sidder hernede. Sådan der. Men vi putter stille og roligt noget lim på kanten her. Sådan der. Og den sætter vi så fast her på. Nu lader det øverste være oppe. Fordi jeg tænker, vi skal have puttet en lille eller andet dims på. På den anden her, der havde vi en knap på. Men jeg har ikke rigtig nogen i røde i den farve der. Eller rød. Jeg har nogle knapper i røde farver, når det skulle sige. Men til gengæld, så kan man lave et eller andet med nogle charms på og sådan noget der. Hvad vi skulle prøve at finde ud af. Om vi overhovedet har en. Lad os lige prøve at kigge en gang. Jeg har jo så mange knapper. Jo, jeg har så meget rød en, kan jeg se hernede. Der var nogle stykker. Så er det underligt, at telefonen er så langt inde. Jeg prøver lige at rykke her. Kan vi se, om den er dårlig der? Det bliver ikke bedre. Jeg beklager meget. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker her på min opsætning her. Om jeg har zoomet helt ind, eller hvad jeg har. Sådan der, kan jeg lige se der. Jeg undskylder rigtig mange gange, hvis der er, I lige blev lidt søsyg her. Det er så meget ked af. Sådan der. Ja. Det må være sådan der. Jeg skal lige se her. Det er også rigtig meget på sådan en vej. Jeg tror, den er der nu. Jeg rykker lige mit til den der. Nå, vi prøver lige at se, om vi kan finde en rød knap her. Gør lige sådan her. Ikke nogen røde her. Her kommer et hjerte.
Og et hjerte. Lad os prøve dem. Sådan der. Sætter vi lige den her væk her. Og hold da op, vi har allerede kørt i 25 minutter. Og jeg synes ikke, vi når ret meget. Men man kan godt se, at jeg er nybegynder i det her. Det er der ingen tvivl om. Jeg synes, det er irriterende med det der det kamera her i dag. Det driller bare helt vildt. Nå, jeg prøver lige at se, om jeg kan skille den her. Nu, det kunne jeg godt. Så sætter den op på igen. Sådan der. Og så skal vi lige have fundet et lille julebillede, hvis vi kan det. Så lige det herovre. Do it. Lad os kigge på på tingene her, hvad vi har fået. Der er sådan et hul lige der. Og et hul lige der. Her der kan vi klippe noget af. Super, vi tager nummer 19. Klipper vi bare lige over. Vi håber, det er lige. Det kan man altså ikke. Det ser ikke godt ud. Nå. Vi skal også have sat den her fast her. Men det gør vi lige bagefter. Nu skal vi lige have fundet et billede, vi kan bruge til det her. Noget, hvor vi tænker, at det kan vi godt klippe ud. Ja, der er den her. Lad os se, vi har her. Og så skal vi selvfølgelig bare lige huske at jeg tror, vi tager den her. Altså, den er også meget godt her. Jo, det gør den. Sådan her. Vi skal huske at sværte vores kanter. Det er jo vigtigt. Når man er begyndt at sværte, så kan man lige så godt fortsætte. Det er bare ikke altid, jeg lige husker det. Men så har jeg min kat ned på min stol. Så kan man gå og få den i stedet for. Jeg skynder mig lige, at jeg skifter stol her. Den er dejlig varm nu. Sådan der. Nu skal vi se, er de her nu lige brede eller hvad? Nej, det var de nemlig ikke. Tænk jeg nok. Vi tager den lige af papiret her engang. Sådan der. Og så vender vi den lige om her. Hvis vi tager her midt på der. Sådan der, så kan vi klippe ned her. Sådan. Så skulle den gerne være lige bred. Og den skal vi så bare have limet på herovre. Så vi sætter den her op her. Helt op, hvor jeg kan. Sådan der. Og så tager vi igen den her.
Det er til, at den laver de der løbehaløjer her på den her lim her. Men der er ikke noget, der ved det. Nå, vi prøver at se, om vi kan få det til at makke ret her. Der er stille og roligt her. Og så er der den her. Vi tager den op mod lyset. Så kan man bedre se, hvor den er henne. For vi skal helst gerne have den lige over for hinanden. Og helst gerne lige sådan der. Holder vi lige lidt her. Vi fjerner lige den her. Vi rykker den i lidt, så den ikke sætter sig fast. Og bare trykker ned her. Man kan jo også godt bare trykke den helt ned. Det er jo bare en smagsag, jo. Det vil ikke tørre. Vi prøver lige igen her. Den vil ikke. Vi prøver lige at give den lige et par minutter mere her. Nå, men vi kan jo lige fortsætte her så. Og lige lade den her tørre herover. Sådan der. Så skulle vi have den nede her. Det er også rigtig pænt, hvis man bare tager den nede. Nej, ved du hvad? Jeg tror, vi tager den op for oven her. Fordi så kan vi lave en blomst deroppe. Som altså kommer til at være... Nej, det vil også være for meget. Det er ikke nemt at være til. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud, når vi putter den ind her. Der er blevet lidt hår i det her. Vi har lige reddet dem her ud også. Sådan der. Så gør vi sådan der. Det gør faktisk ikke noget. Der behøver faktisk ikke være mere på. Så kan man bare skrive selv her. Og hvad vil bag i her? Det er faktisk også rigtig fint, sådan der. Ved du hvad? Vi lader den blive der. Men jeg vender den op. Sådan, så jeg har blonden nede i bunden. Okay, super. Vi går videre. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Kan vi se her om bag her. Hvad har vi her? Der er bare en tom en der. Yes. Så sætter vi lige herop. Godt. Limes til en sidelomme. Eventuelt med blonde. Og der er ikke noget på bagsiden her. Okay. Så det vi gør, det er, at vi tager og limer den her flap sammen. Sådan der. Sådan der. Og så gør vi det også lige i midten. Eller hvad? Eller skal vi have et stort tag ind? Nej, vi tager det i midten. Sådan der. Det kunne godt være, at jeg skulle have lavet et eller andet om på bagsiden her, måske. Nej, vi kigger. Jeg er ikke så god til at huske med at putte ting på. Tænker jeg, den her, den kunne godt være her.
Det faktisk var rigtig, rigtig flot. Det gør vi. Vi klipper lige af her. Og så lægger jeg lige den her og ser, hvor bred den er. Der. Sådan der. Jeg skal selvfølgelig bare huske at vende den rigtige vej. Så har vi en lomme her. Og en lomme her. Jeg skal gerne have den ned og ligge. Sådan der. Jeg bruger lige den her. Sådan der. Yes. Vi skal lige have limet her også. Sådan der. Og så klipper vi lige den her til. Det er lidt svært, jeg lige havde regnet med her. Sådan der. Sådan. Så har vi så på den anden vej en lomme herinde. Der og der. Men så skal vi lige have puttet noget på her også. Og jeg tænker. Det gør jeg tit. Det er bare mors og hus. Jeg har så er der noget mønsterpapir her. Det er jo jul. Jul. For alle pengene. Jeg tænkte, vi måske kunne lægge ned af her. Så lad os lige prøve at kigge her. Vi tager lige vores lineal. Går den helt op til der. Ja, det blev så lidt tyndere derop. Så gør vi bare det, at vi tager og klipper den her, så vi får nogenlunde en lige bred. Det passer meget godt. Så skal vi have den der og der. Sådan der, og vi skal lige have klippet der. Ja. Så lægger vi den bare i midten her. Vi skal lige have sværtet her. Jeg glemmer det jo helt. Det er ikke så godt. Nu gemmer jeg lige den her. Der er jo noget ryg på. Så vi sværter lige den her. Fordi så tænkte jeg på, så kunne man lægge noget på den anden side også her. Kan vi se her. 38 minutter. Jeg tror kun, vi når den her side også. Men så er vi da også færdige med et par stykker allerede. Så det var godt nok. Så skal vi have den herinde på. Med et par tags her. Og så kunne man tage og lægge noget mere på her. Hvad nu, hvis vi bare tager min skæremaskine og skærer med?
Jeg har den jo liggende lige her. Sådan der. Og lad os se, hvor bred er den her. Næsten 3. Det vil sige, så tager vi den på 3. Og tænker jeg, at vi tager det på hele den her side her. Lige se, hvordan det kommer til at se ud. Skal vi så klippe lidt af her også? Jeg tænker, at vi skal have den der sløjfe her. Sådan der. Nu skal vi have cuttet den. Passer den til bagsiden her. Ja, det bliver svært at kende med. Der var selvfølgelig også en nisse. Så jeg bare klippet ham over. Men nogle gange skal man lade være med at kigge på, hvad der er på bagsiden. Man skal bare tænke på den side, man bliver forelsket i, at det skal bare være den. Sådan der. Så nemmer vi så på her. Vi tager min bobbinerlin. Den er rigtig god med papir til papir. Og ved I hvad? Jeg tror sørme, at jeg laver den som en lomme. Skal vi se her. Har vi den her vej? Skal lommen jo være her. Så vi limer her. Sådan der. Yes. Så skal vi bare have den lige midten af midten her. Og hvad her? Sådan der. Så har vi en lomme her. På et lidt sart stykke papir her. Men det gør ikke noget. Det kan vi sagtens klare. Nå, og så tager vi den her her. Det så jo meget godt ud. Den anden gang skal jeg bare huske at lade være med at lave lommen først, men lige lave, hvad der ellers er udenpå. Så laver vi lige noget, en slags dekopage her. Og nu kan man rigtig se, hvor skævt jeg har sat den der på. Og den her tænker jeg, vi skal have her noget. Jeg lige ud på den der. Sådan der, klipper vi den over her. Og så sværter vi også lige den.
Sådan. Og det her, det er Prima Marketing papir i øvrigt. Det har jeg lige glemt at fortælle. Sådan der. Ja. Sådan. Sætter vi den i midten her. Sådan. Og så havde vi lige lidt rester tilbage her. Ja, den her, den hedder Christmas in the Country Collection Sweet Santa Claus. Og den hedder 99 52 49. Og det er Prima. Prima Marketing. Jeg tænker, vi kunne lave et eller andet til indersiden. Vi kunne måske have den på en klips heroppe. Lad os se, så skal den bare være den her vej her jo. Nej. Nå. Men jeg kunne også rigtig godt tænke mig at lave den her, som jeg har lavet her. Den har jeg jo lavet før. Der har jeg også siddet og lavet den sammen med jer. Så jeg tænker, alt i alt, der kan den her jo godt være her, jo. Bare se her. Det kan det sagtens. Der. Men så tager vi den bare til. Lad os lige se her. Maybe, hvad, så kan vi... Nu har vi jo den her herinde. Jeg prøver lige at sætte den på her. Sådan der. Sådan der, så åbner vi op her. Så kunne vi jo have den her hængende ned her på. Her, ja. Og når man så vender den om, så har vi en lomme der. Og der kan vi lave... Der kan vi lave hvad? En banner her. Det tror jeg, vi lige vil gøre. Det var ved at tage det hele ned her. I kan godt se, der er lige pludselig ikke meget plads på ens bord her. Det er ruder. Over det hele her. Hvis vi lige tager den lidt længere over her. Der. Og... Skal vi have forbi rensteret der. Sådan der. Så skal vi lige have skåret bunden af. Sådan der. Lad os så lige se. Fordi så kan vi lave den her som en lomme. Hernede, ja, den skal være meget mere af. Hvis vi lægger den ind der. Der. Så faktisk... Faktisk vil den røde rose der, hvor den slutter. Den må det være. Super, så har vi også et lille tag her. Det er super godt. Ja. Og så kan vi lige rette den her ned af her. Og I kan slet ikke se, hvad jeg laver hernede. Undskyld. Jeg vil bare rykke bordet lidt længere ind af. Sådan der. Ja. Vi skal lige have fjernet den her lim her. Der. Så tager vi så lige den store huller her. Og laver et hul her. Og vi skulle helst gerne have den lige. Og nogenlunde i midten. Vi håber på det der. Super. Og så sætter vi den på hernede. Så vi tager kun her, her og her. Åh, det vil også være fint. Mm.
Hvordan gør vi det herover? Der tager vi den der. Det gør vi så også herover. Vi tager den her side her. Fælder bogbinderlimen her. Vi fjerner dutten. Sådan her. Skubber vi den helt ned til den der blonde der. Så ligner den går ned under blonden. Sådan der. Ej, ved I hvad vi glemte? Vi glemte at sværte den. Så må vi bare gå sådan her. Det er der ikke noget at gøre. Det bryder mig ikke om, hvad den går op. Vi prøver lige den her. Her. Så klikker vi lige den her ned. Og vi har nogle små dimser her. Noget af det kan vi jo godt bruge her, kan jeg se det her. Ja, og den der. Vi kan godt bruge det hele her. Super. Og så har vi bare et hvidt karton på bagsiden. Og har jeg noget hvidt karton med herovre? Det tror jeg ikke, jeg har. Jo, vi havde noget lige før. Hvor gør vi af det? Det var ikke her. Det har jeg fået lagt på plads. Det er typisk for noget. Så skulle vi gerne have masser af karton her. Sådan der, og så har jeg lige i tanke om, at jeg faktisk havde også. Sådan en her, vi kan putte på os. Det er rigtig, rigtig tykt, det her karton her. Det er lækkert. Sådan der. Nå, vi skal lige have målt vores side her. Hvis vi nu bare lige tager den her side her, som vi nu er i gang med os. Jeg vil rigtig gerne have den her i bunden her. Kan vi se, hvis den passer faktisk meget om den der. Fint nok, så gør vi sådan. Vender vi den lige om her. Måske vi kan have blyanten. Sådan der, og så klipper vi lige den op her. Lige så hurtigt at gøre det med saksen her, når der er tegnestreg. Og den skal vi så også have lavet over til det hvide karton her.
klokken er. Jeg har lige en dut ned under her, kunne jeg lige mærke. Sådan der. Yes. Og så sværter vi lige her. Vi tager lige bagsiden på den her. Og helst ikke bukke kartonen her. Det er simpelthen bare lige for at give det noget farve, så den ikke står kridt hammerne hvid på bagsiden. Sådan der. Ja, der skal det sådan. Og så tager vi lige kanterne også her. Du skal se, om vi kan nå det inden for en time. Og nu er det så, at vi skal finde ud af, at vi skal være lidt sparte her. Vi starter lige med at få lige... ja. Hvad hedder det? En spærte. Jeg har bare sendt en masse rod op på mit bord. Bare. Det er sådan noget at være noget. Nå, så skal vi have lavet en lomme hernede for neden. Sådan der, og jeg tænker, vi tager den af helt heroppe måske. Jeg skal meget ind på, hvor stor den her den er. Nej, der var julemand bagpå. Det kan vi ikke bruge. Så kan vi måske finde noget andet. Hvad har vi her? Nej, det er ikke. Og lad os lige se her. Jeg har også noget andet slags karton her. Det er min månedspakke her, jeg sidder og klipper ud af. Bare se her. Ja, jeg tænkte måske, vi kunne få Santa med her, hvis vi nu lige klipper ham ud. Og så til baggrunden. Og det her, det hedder også Christmas in the Country Collection, Northern Regions, tror jeg det hedder. Og den hedder 99, 52, 56. Klipper vi lige sagen derud. Sådan der. Det er det, vi skal bruge til billedet her. Som her. Nå, den sidder fast. Så måske ikke gjort det forkert. Jeg ved ikke. Ja, vi kan have noget af den her måske. Eller den søde lille pige her. Her, vi har den her. Lad os lige prøve noget sjovt her. Den blev så for stor.
Jeg synes, at den der. Vi klipper lige senere ud. Hvis jeg skal finde min lille saks. Som I kan se, så roder jeg meget. Og det er jeg rigtig, rigtig god til, når jeg laver junk journal. Så skal der rode. Vi klipper lige ham her. Og selvfølgelig ind på skærmen her. Der er gået en time. Der må helst ikke gå på lang tid. Men det er fordi, jeg har sat mig for, at jeg kun vil gøre det i en time om dagen. Og når jeg så har mere overskud, så laver jeg det så lidt flere gange om dagen. Men så er der så til dagen efter. Så har vi stadig så her. Vi skal lige klippe det her af her. Sådan der. Så kan han sidde som en lomme her. Ja. Vi skal så have en lille lomme hernede her. Det tager vi lige væk her. Sådan her. Og så skal vi have fundet et eller andet til, vi kan putte her på. Jeg tænker måske. Nej, det vil ikke være særlig pænt. Og det vil heller ikke være særlig pænt. Men nu hvis vi har den her hernede. Nej, vi vil have sandet her. Jyllemanden hedder han da, på dansk. Jyllemanden. Hvad er Jyllemanden? Og så noget, der er lidt større end det. Så kan vi tage den her. Sådan der. Nu kan vi sætte den her ovenpå her. Det gør vi. Det er lidt klipperi. Så vil min mand også i kontakt med mig. Og Messenger har også sagt lyd. Hold da op. Jeg er eftertragtet i dag, hva? Ja. Eftertragtet ung dame. På snart 90 år. Der. Nu skal jeg også huske at bruge noget af Louises papir. For ellers så tror jeg, at hun bliver lidt ked af det, så er det jo ikke ret meget med hendes designteam at gøre. Eller hendes designteams projekt. Men i de sidste, jeg har lavet, eller alle dem, jeg har lavet, har kun været med hendes papirer og ikke noget andet. Så jeg tænker, at når andre kan putte noget ekstra ind i, så kan jeg også. Så vi må lave lidt sjov og ballade med tingene her. Det tænker jeg er måske en meget god idé. At lige få blandet lidt en gang imellem. Ellers bliver det da for kedeligt, hvis det kun er én ting, man skal sidde med. Jeg har også lagt mærke til med nogle af de andre, hvad de laver på
projekter, så tager de også noget fra andre af. Du gemmer jo lige de her. Det kan være, at vi lige skal bruge det der. Så lægger vi lige det der papir, hvad jeg havde her. Hvad var det? Nå, det var den der, jeg også skulle bruge. Ja, det smadrer godt. Lad os så se her tiden. En time og 5 minutter. Det kan vi godt klare. Så vi ordner den her. Så sætter vi den der der, og så med center her. Det bliver anderledes end det, som der er der. Men nogle gange skal man også lige rykke lidt ud af sin comfort zone. Jeg tror bare, jeg sætter den op her i stedet for. Kan vi sætte den helt ind? Nej. Vi skal have den lidt ude. Så med center der. Jeg ved egentlig så ikke, hvorfor jeg bliver ved med at sige Santa, når det er det julemand. Så gør det, jeg klister den her på. Ej, jeg tror godt, det bliver for meget. Hvad så hvis man gør sådan her? Åh, det ser jo også meget godt ud. Når man sådan har lavet en krans rundt her. Santa Claus is coming to town. Jeg tror faktisk, jeg gør sådan her. Det gør jeg. Det kan jeg ikke fortryde. Skynd mig at blive med den her side, så nu kan jeg ikke bruge den her. Og jeg skal lige sidde og klippe den så fint. Det gør jeg ikke om. Sådan. Så sætter vi den lige lidt oppe her. Og midten cirka der. Og så trykker vi ned. Sådan der. Så tager vi og lige klister ham her på. Sådan der. Ham sætter vi på. Cirka der. Ej, ham skulle jo ikke have klistret fast på jo. Han skulle jo være en tuxbot. Nå, men det må jeg så gøre med her. Sætter vi den lige lidt længere ind. Og så sætter jeg... Så laver jeg lige sådan en her. Sjov en her. Sådan der. Så må vi putte den på der. Så laver jeg lommen der. Sådan der. Så har vi en chokspot her. Ja. Og så skal vi lige have klippet den her op her. Det tror jeg, vi gør lige her. Hvad gør vi der? Jeg tror, vi klipper den ind i hækken her. Sådan der. Så klister vi den her fast på her. Helt ud skal den her. Sådan her. Sådan. Og så tager vi den her. Og lige vender den rigtige vej. Og så limer vi. Kun noget siden. Og noget i bunden. Jeg skulle lige være sikker på, at jeg holdt det rigtige sted.
Jeg prøver så vidt det er muligt at holde kun der, hvor jeg skal ikke have lim på. Skal jeg prøve så vidt det er muligt at fange siden her, men alligevel med en lille kant op her, sådan der. Så den buler en lille smule op. Sådan her. Og så klipper vi lige bunden af her. Sådan her. Så sværter vi lige kanten der. Sådan her. Også her bag. Så er sværten forkert. Jeg limede der, hvor det var, at jeg har sværtet. Kan I se det? Nå, vi sværter bare lige igen her. Og så tror jeg også, jeg må stoppe for i dag. Sådan er. Den går op herude, så den der går ikke. Sådan der. Og så finder vi nogle hvad hedder det? Det er lige man lige fast på her. Så finder jeg nogle tags til det her. Nej, jeg tror ikke, jeg limer den. Jeg gør noget helt, helt andet. Jeg tager en klips her, jeg har fået. Jeg skal forestille, at de er på den ene side. Og absolut ikke, at de er det på den anden. Her. Hvis den ellers svømmer. Måske kan jeg prøve at få den på først. Sådan der. Og midt på der. Så kan vi stikke den op igen. Sådan der. Så fik vi også lavet den. Og vi fik lavet en lomme også på den anden side her. Både der. Og her. Så det var jo rigtig godt. Vi er nået lidt alligevel. Super duper godt. Så jeg vil smutte for i dag. Og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Og vi ses derude. Pas på dig selv. Der er ikke andre, der gør det. Hej hej. Og lige en sidste ting. Husk nu at gå ned under her. Og tryk på abonner. Og så kan du altid trykke på klokken, der er ved siden af. Så får du en notifikation. Altså, du får en besked hver gang, at jeg sætter noget op på YouTube. Men have en dejlig dag. Vi ses. Hej!